Ja, hej og velkommen. Gør I noget for at formindske global opvarmning? Ja, vi gør én ting, for vi har 11 opvarmet hus, og så har vi anskaffet sådan en varmepumpe. Så og sådan noget som genbrug og sådan noget affaldssortering? Ja, det gør vi også. Det gør I? Ja. Super. Altså, vi har høns derhjemme, så ja, der vi har også børn, den bliver smidt ud til oversigt. Okay. Det vil hvad med sådan noget som vedvarende energi på taget, eller altså sådan noget som solceller måske? Ja, vi har solceller hjemme hos mig. Ja, har I også? Ja, det har vi. Det har I. Ja, jeg prøver at tage kortere bade. Kortere bade? Ja. Hvad med sådan noget som vedvarende energi? Altså det kunne være solceller eller genbrug på en måde? Ja, jeg går faktisk meget op i at genbruge flasker, så jeg kan få penge også faktisk. Ja. Gør I noget for at formindske global opvarmning? Jeg bor i sådan et fællesskab, og vi har meget fokus på det. Der er nogle gård, som ligger ud til kroner, så altså, sådan indirekte gør jeg vel, kan man sige. Hvad med solceller og sådan noget? Ja, solceller har vi på tagene og sådan nogle ting. Ja. Altså jeg bor i en ungdomsbolig, og det er sådan begrænset, hvor meget strøm du egentlig kan bruge, eller hvor meget sådan. Men det er ikke sådan, at jeg gør noget aktivt, så ikke særlig meget. Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal starte. Andet end jeg forsøger at være opmærksom på forbrug af el og strøm og sådan nogle ting, men benzin også. Ja. Okay. Så du har nogle begrænsninger, kan man sige? Jeg er opmærksom på det, men jeg tror ikke, jeg gør særlig meget for det, når det kommer til stykket. Ja, vi genbruger det måske en lille smule, men ellers så tror jeg mest, at det er sådan noget mere at sætte LED-pærer op, altså sparepærer. Ja. Andre former, eller er det bare? Nej, det er nok mest det, vi har gjort i. Ja. Vi tænker meget derhjemme i bæredygtighed og miljøvenlighed måske i virkeligheden mest, i forhold til, at vi for eksempel prøver at begrænse vandforbrug, og vi prøver at begrænse varmeforbrug. Vi er heldige, at vi bor i en lejlighed, der bliver opvarmet naturligt af solen, så vi har stort set slukket for varmen året rundt. Så på den måde tænker vi i ikke at belaste miljøet hårdere end nødvendigt. Og så går vi selvfølgelig ind for genbrug, både papir, tøj og så videre, det gør vi.